Jamen, vi kender Frankrig, og vi ved, at Frankrig det er et godt hold. Vi har spillet mod dem før, og vi var klar til at komme ned og tage imod dem og spille mod dem, og holdet var super klar i dag til at gøre den her indsats færdig. Jamen altså, vi spiller godt, og de mål vi scorer, vi har fået god selvtillid, da vi mødte Slovakiet i går, og det tog vi med ind i den her kamp i dag, og det gjorde, at vi vandt 5-1 i dag. Vi selvfølgelig håber, at vi altid er tjekkerne, de taber, så vi har tjekkerne i den sidste kamp, men det er klart, at vi er kommet herned for at overleve i gruppen, og så vi får et år mere, og den har vi indfriet nu, så vi kan spille meget mere frit, end hvad tjekkerne kan. Vi fik 5 gode mål i dag, og vores powerplay virkede også i dag, så det var vigtigt, og man behøver mål for at vinde kampe, og det gjorde vi i dag. Jeg synes, vi startede godt ud, og så Frankrig kom lidt med i kampen, men vi fortsatte med at spille vores spil, og så fik vi et par chancer, og vi scorede, og så tog vi den derfra. Så hvis Tjekkiet taber i dag, så vil vi selvfølgelig gøre alt for, at vi kan vinde i morgen. Hvis det. Vi går altid ind for at vinde vores kampe, og hvis chancen er der for, at vi kan vinde turneringen, så ja, selvfølgelig går vi efter det.